Hej. Videoindslaget her laver vi på baggrund af vores nye Buster Lokkegåse-serie. Vi har lavet den her serie for at respektere de mange efterspørgsler eller forespørgsler omkring en lokkefugl, der er lettere at transportere ud på marken. Altså let vækst lokkefugle, som er meget lettere end vores Supreme-serie, dog uden at gå på kompromis med flokkingen, UV-reflektering osv. osv. Altså en lokkegås, man kan købe og kombinere med eventuelle Supreme, lokkefuglen har i forvejen, og derved få en lokkefugl, man kan mangfoldiggøre sin formation via. Og det har vi forsøgt at gøre efter bedste evne, så vi har fået lavet Buster-serien. Det er en lokkegås, der er lavet ud af letvækstmateriale. Den er foldbar. Den er billig i produktion i forhold til Supreme. Men vi har fuldt flokket den, og vi har forlangt, at den skulle være malet så naturligt, så den kan kombineres med Supreme-serien. Det har vi gjort efter bedste evne. Det har så vist sig, at på trods af vores prototyper blev accepteret som værende helt i orden, så har kineserne altså sprunget et procestrin over. Enten har de glemt at give den ind i en form for imprænering ovenpå flokken, eller også er limingsprocessen simpelthen ikke været i orden. Så flokkingen holder ikke som ønsket. Vi skal dog sige, at vores hensigt med den her lokkegås, det var jo også at leve op til kravet omkring de her ting, som jeg allerede har nævnt. Og vi havde planlagt, at 6 stykker skulle koste 1295 kroner vejledende, uden taske. I stedet for at tage 1295, som svarer cirka til 210 kroner per lokkegås, så har vi simpelthen sat den til 100 kroner per styk. Og så håber vi på, at I har forståelse for det her, så vi kan hjælpe hinanden. Fordi den fejler ingenting jagtmæssigt. Der er den helt fin. Den lever fuldstændig op til vores forventninger med hensyn til flok, non-UV-reflektering osv. Gåsen er helt fin, det kan sagtens kombineres med, men flokkingen holder altså ikke godt nok, medmindre man gør noget ved det. Og det er det, jeg skal vise jer. Når man får leveret sådan en gang Busters her, så er der 6 stykker i en kasse. Og de 6 stykker, det er 4 feeders, altså nogen, der spiser, og 2, der kigger op eller slapper lidt af med halsen osv. osv. Det er sådan en familiegruppe, vi har lavet. De er pakket sådan her. De vejer ingenting. De fylder noget mindre, fordi de er pakket sådan her. Og når man pakker sådan en gås ud her, så er man nødt til at ligesom hjælpe lidt med, for det er faktisk i samlesæt, lige så vel som vores windsocks også er det. Og det er med henblik på at få produktionsomkostningerne ned, og også fragtomkostninger. Så derved kan vi sælge de her lokfugle væsentligt billigere, sammenlignet med både konkurrenters tilsvarende, men også vores egen Supreme. Men får dem sådan her, de er pakket sammen, og man er nødt til at pille sådan en, den her plastik af her, og så er man nødt til at udvide lokkefuglen. Og det gør man, hvis man er i sol, som jeg er nu her, så er den sådan set nemt nok at bare stikke hånden ind i, og så simpelthen bare folde den ud. Sådan her. Der følger 2 ben med i kassen, som man kan proppe godt op i her. Og så er der også en pind med til her. Den skal op igennem her, og finder man hullet op i ryggen. Og den siger klik, og så kan fuglen køre rundt sådan her. Og der vil sige, at der er meget fin bevægelse i den selv med svage vindforhold. Så lokkegåsen er altså en virkelig god lokkefugl. Den lever simpelthen fint op til det, vi kræver omkring det. Desværre, som jeg nævnte før, at limingsprocessen ikke er i orden på den. Det er vores første generation. Vi skal nok få det rettet ind til næste gang. Men indtil da, der må vi jo hjælpes ad. Vi har rigtig mange på lager. Vi har også solgt mange af dem, men der har altså været nogle kunder, der har vendt tilbage omkring det her, og vi har også selv opdaget fejlen. Og da vi gjorde det, så har vi sat den ned, og så håber vi på, at folk kan få glæde af den i en sæson eller to ved fælles hjælp. Men vi har altså nogle procestrin, I kan hjælpe os med, og det vender jeg lige tilbage til om et øjeblik. Men sådan ser de altså ud, når man har pakket dem ud. Jeg har så ikke lige benene her, men dem propper man godt op i her, så de sidder godt fast. Den her med strakt hals, jeg er blevet demonstreret allerede. Den anden her, som er lukkeren, eller den, der ligesom holder øje med familieformationen, den ser sådan her ud. Og der kan man også udvide den på samme måde. Dog vil jeg sige, at pindene her, det her den her gummi-muffe her, eller den her gummi-sjover her,
den er en lille smule for stor for hullet heroppe. Så hvis man lige gør det, man tager en 12 mm bor i denne her, og så man bare lige udvider den anelse. Det har jeg allerede gjort nu. Og så kan man igen udvide den. Og kan man ikke det, fordi der er for koldt, eller hvad ved jeg, så kan man altså også lige hjælpe med en hårtørrer. Og så lige holde den op sådan en halv minut eller sådan noget lignende op i lokkefuglen her og varme den godt op, varme plastikken op i sådan en form for plastikgummi. Det hedder noget EVA-materiale, kalder de det for ude i Kina. Og så lige varme den op en lille stykke tid, og når man har gjort det, så er den blød nok til, at man kan få hånden op i og så udvide lokkefuglen, som den nu skal være. Når den først er udvidet, så holder den jo fasongen. Det vi har fundet ud af nu her, det er, at vi har virkelig forsket meget i det her for at finde ud af en løsning. Hvordan får vi flokken til at holde? Og det kan jeg fortælle jer, det vil jeg gerne demonstrere. Sammen med en kasse lokkefugle her, hvor man giver 100 kr. Per styk, der leverer vi en Supreme taske med, bæretasken med, som hører til vores Supreme serie. Der er 6 lommer i, på den måde kan man bedre passe på lokkegåsene, eller lokkegæsene. De slides ikke så meget, de har hver deres lomme. Den her taske repræsenterer en værdi på 448. Man får den jo til 398 kr. Når man køber den sammen med lokfuglen. Så alt i alt koster sådan et sæt 998 kr. Inde på siden. Med det sæt, ud over tasken, får man også sådan en med her. For nu har vi forsket både med forskellige limningsprocesser og en eller anden form for imprænering. Og denne her skal man ryste godt. Og når man har gjort det et stykke tid, så er det her faktisk en mat, fuldstændig mat, transparent autolak. Og vi har prøvet en 4-5-6 forskellige ting. Det her, det er klart den bedste. Og det er derfor, vi giver sådan en med ganske gratis. Man skal ikke bruge lokkefuglen, før man får den sprøjtet med det her materiale her. Og der går man bare tæt på. Den er fuldstændig gennemsigtig. Den skader ingenting. Men stå udenfor i frisk luft. Tag en maske på, hvis man er inde i en garage osv. osv. Det lugter. Det er på en eller anden cellulose- eller xylenbasis, ligesom autolak. Så stå udenfor med det, og så hold den ikke for langt væk, men hold den sådan 10 cm fra, og så bare sprøjt godt til. Skal ikke være nervøs for at bruge det. Der er rigeligt her til 6 lokfugle. Giv den en ordentlig omgang. Den gør den ikke blank overhovedet. Det er totalt mat, det er transparent, og det tørrer også hurtigt. Nu giver den en ordentlig omgang her. Og det er jo det, I også skal gøre. Den får simpelthen en overflade, som er fuldstændig hærdet, totalt mat, totalt transparent. Og de holder simpelthen på flokken, og I får nu ud af, selv hvis man udsætter den for vand, regnvejr og alt muligt andet. Det gør den meget stærkere, og det kan man forøvrigt gøre med alle andre flokkede fugle det her også. Giv den en ordentlig omgang. Det er UV-sikret, vi har tjekket det efter i vores, under vores UV-lampe, vores sort lys. Det reflekterer på ingen måde. Når man har gjort det her over det hele, så sæt den til tørring og lad den stå til tørre i minimum en time. På den måde fordamper den, og lugten forsvinder efterhånden. Det gør I med alle jeres lokkegæs. Nu vil jeg gøre det, at jeg vil sprøjte den ene side til af denne her lukker, denne her active. Og så vil vi demonstrere det for jer, når den er tør. Forskellen på ikke at gøre det, og forskellen på at imprænere den med det her materiale her. Så det vender vi tilbage til senere. Nu sprøjter jeg den på den ene side, og den anden side vil jeg lade være fri. Og så gnider vi på det, når det er helt tørt, efter vi har gjort den våde. Så skal I se forskel på det. Vi vender tilbage om lidt. Så nu vender jeg lige tilbage. Nu har vi sprøjtmalet den bagerste af de her to feeder, Buster Grågæs. Den har vi malet med det her sprøjtmaling. Og nu er der gået cirka en time ud i vind og vejr. Den foran har I ikke fået. Og nu vasker jeg dem. Nu sprøjter jeg dem til med vand, og så ser vi, hvad der sker. Kommer der lige en regnbyge her.
Så lader vi den lige drøbe af et øjeblik, inden vi begynder at pakke sammen, men jeg vil teste dem efter, imens de stadig er våde, for det er det, der nogle gange sker, når man er på jagt. Vi har altså fået den her autolak til at fungere fint. Den forstærker den, den giver den lokkefuglen en hærdende lag henover, som beskytter flokken. Og det er faktisk redningen i det her tilfælde her, men det kan vi lige prøve at teste efter sammen. De er stadigvæk helt våde, de to lokkefugle. Nu prøver jeg lige at tage dem op en af gangen. Det her, det var den, som ikke er blevet behandlet med sprøjtmanen. Så ser vi lige, hvad der sker her. En flad finger her, så prøver vi lige at se. Og flad hånd. Bare flad hånd sådan her. Og man kan se det her på hånden her. Kan I se det her? Det ryger af her. Det sidder simpelthen på hånden. Prøv at tage den anden. Samme nummer her. Gnider med fingrene her igen. En finger. Der sker ingenting. Jeg kan ikke få det af. Så prøver vi med flad hånd her på siden. En lille smule herop, men der er slet ikke noget her, og jeg har virkelig skrabet meget hårdere på den her. Meget hårdere på den her, end jeg går på den anden. Værsgo. Ikke noget på hænderne. Ingenting på hænderne. Så det virker det her. Det er bevist det her. Det her, det kan man godt være bekendt nu her. Og især til den pris, vi snakker om. Vi snakker 100 kroner per lokfugl. Det er 3D. Fuld flokket, UV-sikret, og hvis I sørger for at sprøjte det her gratis, I får med hver kasse, får I sådan en dåse med gratis. Og I må ikke bruge lokfuglen, før I giver den her. De er jo pakket sammen, de er jo komprimeret i pakken, derfor kan jeg ikke gøre det herfra. Jeg er nødt til at sende de her dåser med, for så skal vi jo ompakke dem alle sammen. Så I pakker dem selv ud, det er et samlet sæt, det er derfor, de også er billigere for sensen. Så det her, det er redningsplanken. I får en super fed lokkefugl for uhørt. Priser, usete priser for en fuld krops 3D UV-sikret lokkefugl. Vi dækker omkostningen for sprøjten. Så støt op om os her, og lad os bruge de her på jagten. Knæk og bræk.